Velkommen. Første turneringsvlog. Egentlig første vlog nogensinde, så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Det er turneringsdag i dag, den 31. august. DBF 50 i Viphal Brabrand. Klokken er 13:55 lige nu, og den starter klokken 17. Det er speedturnering, så lige op og hente nogle forfriskninger, og så lige sørge for, at man har et eller andet hurtigt mellem de små pauser. I og med det er første vlog nogensinde, så ved jeg jo slet ikke på nogen som helst måde, hvad fanden det er, jeg laver. Så vi tager det et skridt ad gangen og prøver at stige frem, men først og fremmest så er det sgu bare afsted mod Rema. Køb lidt lækkert. Jeg kører altid på en rigtig god blandt selv slik med nogle center, så nogle flagmus, og så er det egentlig bare det eneste, så bare for lige at få et eller andet hurtigt, så bare smager pisse lækkert. Så er vi tilbage efter Rema, og jeg tænkte, det ville være sjovt lige at prøve at vise, hvad jeg har med i min taske på sådan en turneringsdag. Ikke fordi jeg har alverdens ting, men der er jo lidt af hvert, det kunne være sjovt lige at tage et lille kig på. Først og fremmest har jeg selvfølgelig tasken, man jo har. Så har jeg sådan her en lille en med til mine sko efter, fordi at, det bliver ikke godt efter sådan 3 timer. Så har jeg et lille reservebat med her, min forhåndsspray. Hvis jeg sveder nogle gange som en sindssyg, så er det i hvert fald rigtig lækkert at have med. Så mit 18K Cybershape, som er det jeg spiller med normalt. Det snoller vi lige har været oppe at hente, og så har jeg fint lille drikkedunk plus altid en state med. Og så en kasket her, som er ved at blive rimelig afdanket. Og så nogle bolde, hvis nu at det er, man skal ind og varme op, og ja, der er der ikke nogen på banen. Plus så kører vi selvfølgelig med et light guard sleeve, fordi at hvis du ikke har ondt i armen, så er du bare ikke en rigtig paddelspiller. Og så kører vi med mine 2 turneringstrøjer, plus en lille ekstra her. Og som jeg så før, så er jeg selvfølgelig også ind på, fordi der er ikke noget klammer ind at køre hjem efter sådan en dag, og så sidder man i en drivvåd trøje. Så det er egentlig det her med, sådan hovedsageligt, hvis det er, jeg skulle spille en turnering. Så har jeg fundet skoene frem, så er vi klar til at komme afsted. Så vi er ankommet til Viphal Brabrand. Så det er bare ind lige at gøre klar, så kører vi sgu her med en halv time, når klokken bliver 17. Så kører vi efter første kamp. Taber desværre 6-10 i match-tie. Tager os ikke ordentligt sammen første sæt, taber 1-6. Andet sæt tager vi 7-6 tiebreak, og så falder vi lidt i niveau i match-tie og taber 6-10. Heldigvis pulje, så vi kan nå det nu, så det skulle bare fuldstændig at give en gas. Så kører vi anden kamp, taber også 4-6, 6-4 og 6 i match-tie. Noget f***ing pisse med det match-tie. Jeg havde egentlig tænkt, der skulle være nogle clips fra kampene, men den tripod, jeg havde til at holde med telefonen, var sgu gået i stykker. Så der er så ikke noget, men vi står herinde og skal tage i gang med sidst nu, så nu ser vi, hvordan det kommer til at gå. Så er jeg hjemme igen efter turneringen, og vi taber desværre sidste 3-6. Der var nogen, der havde lidt med ryggen, så det tog vi forbehold for, så begge sæt startede 3-3, så det blev lidt en mærkelig kamp, hvor at man blev breaket, og så taber vi et par golden, og så går det lige pludselig hurtigt. Men lidt en ærgerlig turnering i forhold til at tabe 2 kampe i match-tie, som bare betyder alverdens. I og med, at hvis vi har vundet de 2, så havde det været en anden plads i turneringen. Det sidste, vi taber 3-6 til, det var dem, der vinder turneringen. Så det kunne have gået den anden vej, men det gjorde det desværre ikke. Men tager sgu den næste.